Jeg var meget mere skadet, end jeg selv havde regnet med. Jeg havde fået videre min omgangskreds, og jeg havde ændret mig meget efter, jeg havde været udsendt. Og det var ikke til det bedre. Og så tænkte jeg, så må jeg jo se, om jeg ikke kan få noget hjælp den vej igennem. Og der var ikke rigtig, jeg vidste ikke, hvor jeg skulle henvende mig hen. Så jeg skrev egentlig et brev til Arbejdsskadestyrelsen og sagde, at jeg var egentlig ret sikker på, at jeg havde nogle af de der symptomer. Og det blev så afvist med, at der var gået for lang tid. Og symptomerne havde ikke vist sig inden for, jeg tror det var 6 måneder. Jeg tror godt, man kan sige det sådan firkantet, at de fik alle sammen et afslag. Altså, og kom ikke videre med sagen efter det. Altså, så fik de at vide, jamen det er sådan reglerne er, okay, følte sig meget uretfærdigt behandlet. Men har jo også typisk været nogle mennesker, som har haft svært ved at kæmpe videre. Altså det måske været hårdt nok at have den her sag kørende, ikke? Og sidde med den selv. Alt det, de spurgte ind til, det havde faktisk ikke noget med min udsendelse at gøre. Det havde noget med mine alkoholvaner og min seksualitet og alt muligt andet, end det de egentlig skulle. Og den ene psykiater efter den anden skriver, jamen han har PTSD, og det kan vi fuldstændig, altså der er ikke noget at komme efter. Men Arbejdsskadestyrelsen, de finder bare et eller andet, som så er det for lang tid siden, eller så har de en eller anden smart begrundelse, fordi som jeg fik at vide på et tidspunkt, der er en af de der inde på Arbejdsskadestyrelsen, det er jo tung juridisk stof. Og der må du simpelthen spørge, hvad fanden mener I med det? Fordi jeg har fået PTSD, det kan jeg ikke se, hvordan det skulle være tung juridisk stof. Og det fik jeg ikke noget svar på. Så sådan en sag vil typisk være spækket med lægeerklæringer fra de fineste læger, vi har i Danmark på det her område, som siger, at de har helt sikkert PTSD på grund af krig. Ikke? Og så har myndighederne af den ene eller den anden grund fundet frem til, at det synes man er helt forkert. Ikke? Og det er sådan grundproblemet. Altså grundproblemet på veteranområdet er, at man tilsidesætter de lægelige vurderinger, der er i serien. Spørgsmålet, om man er blevet syg af sit arbejde, er jo et lægeligt spørgsmål. Jeg hjælper jo folk, der bor ude i skoven og ikke ser andre mennesker og intet kan. Ikke? Og så siger man, at den skade, du har udsat for, det svarer til, at du har mistet de 2 yderste led på din lillefinger eller et eller andet. Og man føler sig sådan lidt kriminel sat til side, fordi man føler sig mistænkeliggjort om, at jamen, er det nu også rigtigt, det han siger? Og jeg forstår ikke, hvorfor skulle man lyve om sådan noget? Altså, der er nogen, der har forfærdelige oplevelser med det, det kan jeg slet ikke forstå, at man bliver mistænkeliggjort overfor. Man har været ude og kæmpe for sit land, man har sat sit liv i fare. Der har man oplevet nogle ting, der var så svære og uhyggelige, at man har fået en skade på psyken. Det man så får at vide, når man anmelder den sag, som en arbejdsskade, det er så, at du slet ikke kommer til skade på arbejde. Det er i virkeligheden det, tror jeg, der for mange er det hårdere end at få en ulovlig afgørelse eller at få mangle nogle penge. Ikke? Det er i hvert fald min oplevelse. Men til sidst så siger Bramming, ved du hvad, nu har vi kun et skud tilbage at gøre med, nu sætter vi det simpelthen i retslægerådet, fordi det her, det kan ikke være rigtigt. Og så ventede jeg 14 måneder på retslægerådet. Og da det så kom tilbage og sagde, at jamen, det er klart, at han har PTSD, man kan læse det ud fra hans oplevelser, vi kan jo se ud fra militærpapir helt tilbage fra, eller sygdomspapir helt tilbage fra 94 af, at det de nu kunne finde af det. Og Arbejdsskadestyrelsen, de lægger sig jo fladt ned og siger, at den episode, den afviste vi jo før, men det er selvfølgelig også rigtigt nok. Den episode, det kan der måske også godt være noget om. Ikke? Altså alt det, de afviste, det erkender de lige pludselig, men det er også rigtigt nok. Og så bliver man bare en lille smule træt. Det aftryk, som soldatdelegatet efterlader, det er, at man har fået ryddet op i det problem, det var, at Danmark sendte en masse unge mænd i krig, og så bagefter sagde, at de ikke var kommet til skade. Man har fået ryddet op i hele det veteranproblem, der var. Og de efterlader det altså nu et sted, hvor at det trods alt er meget færre, der får afslag af dem, der ikke er blevet behandlet endnu. Og også et sted, hvor der er i 100, hvis ikke tusindvis af soldater, der har fået anerkendt deres sager på grund af den kamp, der er blevet kæmpet for, at myndighederne skulle behandle sagerne ordentligt. Jamen, det betyder jo, at for det første, så skal jeg jo ikke vente hver en 5 år. For det andet, så har jeg fået meget mere ro, fordi nu er der faktisk nogen, der siger, at det er rigtigt, det han går og siger. Så det har givet mig en ro, at der er ikke noget, jeg skal, men der er en masse ting, jeg kan, når jeg har det godt. Nu er det sådan, at hvis man har været udsendt i krig, og man kommer hjem og er kommet til skade psykisk, så har man helt klart en chance i systemet. Og oddsene er, at man kan få det anerkendt og få sin sag behandlet rigtigt. Så jeg ser meget lyst på fremtiden egentlig. På den måde, at der kommer en dag, mens jeg er i live, hvor at alle de veteraner, der har fået PTSD af at være i krig, de formentlig får det anerkendt.